Lige nu står vi foran den tyske ambassade, som vi desværre ikke kan komme ind på. Erindringsstedet befinder sig på Stockholmsgade 57 på Østerport i København. Den tyske ambassade er en tosidig mission i København, som promoverer tyske interesser i Danmark. Ambassaden spiller en vigtig rolle i udvikling, kulturelle spørgsmål og kontakter til den lokale presse. Aktivisterne for alle tyske ambassader organiseres normalt af Udenrigsministeriet. Tysklands ambassade i København ledes af Michael Petersen. Erindringsstedet befinder sig for enden af Lange Linje, og den er lavet af Rudi Larsen, som er stenhugger, i oktober 2008, og den er lavet af Moselykke. Theresienstadt-foreningen har sat denne sten til minde om den 2. oktober 1943, hvor de danske jøder gik ombord på det tyske troppetransportskib Vaterland og blev deporteret til KZ-lejren Theresienstadt. De danske jøder er blevet taget til fange i Theresienstadt i 18 måneder. Stenen er blevet placeret ud til vandet, da de danske jøder blev fragtet i skibe. Erindringsstedet befinder sig på Israels Plads i København ud for Rømersgade nummer 5. Den hebraiske inskription på stenen er indhugget af billedhuggeren Josef Salomon i 1975. Stenen er lavet af lysrød granit, og den er opstået som en tak fra Danmarks venner i Israel til det danske folk for indsatsen og hjælpen til flygtende jøder i dagene omkring aktionen mod de danske jøder i oktober 1943. Israels Plads fik sit navn i 1968, og derfor satte man stenen der i 1975. Ja, vi står nu ude foran den jødiske synagoge. I 1684 fik de danske jøder retten til at holde gudstjenester i deres synagoger her i Danmark. Erindringsstedet befinder sig i København på Krystalgade nummer 12, som er en sidegade til Strøget, hvilket vil sige, at det er lokalt i Danmarks hovedstad. Synagogen er lavet af Gustav Friedrich Hetz mellem 1830 og 1833. Den er lavet af gule mursten og en basilika-bygning, som er en bygningstype, som stammer fra det klassiske Rom og Grækenland. Selvom den er bygget for mange år siden, er bygningen stadig forholdsvis moderne. Der er kun adgang for mennesker, som kan vise, at de er jøder med f.eks. jødisk pas. Samarbejdspolitikken gik ud på at beskytte det danske samfund i en usikker tid mod krigens ødelæggelser. Samarbejdet holdt økonomien i gang eftersom danske landbrugs-, fiskeri- og industrivarer kunne afsættes til Tyskland. I august 1943
bryder samarbejdspolitikken sammen, og den danske regering træder tilbage. Besættelsesmagten lægger planer for at arrestere og deportere de danske jøder. Aktionen finder sted mellem 1. og 2. oktober. Fordi tyskerne havde lovet, at hvis Danmark samarbejdede med dem, så ville det ikke gøre noget imod de danske jøder. Flugten var meget besværlig, og de fleste danskere gjorde stor indsats for at få jøderne væk så hurtigt som muligt, men der var også andre danskere, som slavede til tyskerne. Werner Best var medlem af Nazipartiet, og Dogvist var hans medhjælper. For at styrke sin stilling i Berlin udløste Werner Best i september 1943 aktionen mod de danske jøder, men obstruerede den samtidig ved at tillade sin medarbejder Dogvist at lægge advarsler om den.